Hallo til alle sammen. Mit navn er Fly123. I har sikkert set nogle af mine få danske videoer af Disney Infinity 2.0 og 3.0. Jeg har ikke lavet så mange af dem, men nu er jeg tilbage igen med med mere af Toys to Life spilgenren, hvor jeg denne gang ville spille det sidste nyeste Skylanders Imaginators. Og jeg tænkte mig at vise lidt af spillet. Og jeg har købt Crash Bandicoot figuren til spillet, som jeg er meget spændt på at prøve i spillet. Det er han blev introduceret til det her spil. Og det er første gang man har set Crash Bandicoot i andre spil udover hans egne. Så lad os komme i gang med det. New game. Ja, det var lige meget, hvad filmen tager, så... Sværdsgrad. Ja, jeg tror jeg tager den her eventyr. Jeg har det skal lige siges, jeg har spillet de tidligere mange af de tidligere Skylanders spil. Så ja, jeg ser mig sådan lidt som en hvad kalder man det? En garvet Skylander gamer. Så jeg tager eventyr. Sværdsgraden. Okay, Stealth Elf. Så gør vi det. Kom nu. Prøv at følge med. Nu er ikke så overmodig, Spyro. Jeg har lagt en ny strategi denne gang. Er I klar? Parat! Hvad må det her for noget? Hvad er det? Jeg ved det ikke. Men jeg vil vide med, at det ikke har et lånekort. Det var ret god. Start du tilbage? Wow, kender du de fyre?
Hilset portalmester. Jeg er Eon. Velkommen til Skylands. For længe siden brugte de ældste mental magi til at skabe alt i vores verden. På en eller anden måde er denne kraft nødvendig. Og nu bruger nogen denne kraft til at skabe monstre, hvis lige vi aldrig har set. Som portalmester må du nu bruge mental magi til at skabe dine egne helte, som kan bekæmpe disse nye fjender. For at hjælpe dig med træningen, sender jeg dig de største sensei Skylander nogensinde. Et fantastisk eventyr venter dig, portalmester. Se nu! Interessant. Okay, jeg har sporet den mystiske bogstjælende slyngel til det her lige så mystiske sted. Mester Eon sagde, at jeg vil finde nogen her, der kan hjælpe med at stoppe ham. Helt sikkert, Spyro. Jeg er totalt uovervindelig. Det er særligt, at vi kan høre hinanden på så lang afstand. Er den her såkaldte imaginator, som jeg skal møde. Okay. Jamen, lad os prøve Crash Bandicoot. Ryk dig, portalmester. Jeg, den vise Aku Aku, vil oversætte for Crash Bandicoot og hjælpe med at gøre dine imaginatorer så kraftfulde som muligt. Okay, tak for informationen. Hvis du har imaginatorer fra brydermesterklassen, vil Crash gerne lære dem en hemmelig teknik. Jeg er sikker på, at den er helt fantastisk. Okay. Okay. Åh, man, jeg elsker den måde, han går på. Og det er hans, hans gode gamle angreb og teknikker. Velkommen, Skylander. Tak fordi du vil hjælpe. Det var så let, du. Har vi noget herop? Noget der er værd at undersøge? Nå. Ingenting. Hvad er det for noget? Oh, her løg til små venner. Er der noget herovre? Oh shit. Ah, selvfølgelig. Ja, okay, den anden vej, det skulle, der skal jeg hen. Masse gode sager. Yeah.
Altså, jeg kan virkelig godt lide den måde, de har lavet Crash på i Skylanders Imaginators. Han ligner selvfølgelig meget sig selv. Men grafikken er selvfølgelig meget bedre, fordi det jo er PS4. Halløjsa! Skal jeg takle dig? Takle dig! En skat. Er nu her. Hvad har vi dernede? Hopla, lad os komme op igen. Selvfølgelig. Chombier, de er altid ude på noget. Ja, det er de vist nok. Kom så. I glidende takling. I kan ikke fange mig. Jeg snor rundt. Blablabla. Hvad har vi så herovre? Okay. Jeg mangler tydeligvis en nøgle til. Og der er en anden, jeg kan ikke huske, hvad det hedder, møns eller andet, halløjse. Så nu er så op for de andre imaginitkister indeholder mental figurer, magi, som du kan skabe formidable imaginatorer med. Se om du kan finde en måde at sænke platformen på. Drej hjulet. Sådan du. Okay. Nyt ninja våben. Kastesystjerne. Fedt våben! Og jeg lægger nøglen lige her. Mange tak, Spybo. Emil Øjlen og Drejo. Holdmester Imaginatorer kanaliserer Skylands energi ved deres fortryllede stave. Okay. Nå ja, de bliver bare ved med at komme. Kan jeg så komme væk? Det var den sidste. Hey, jeg er op.
Oh, jeg bliver så rig. Jeg var ikke helt... Okay, jeg var ikke helt færdig hernede, var. Sikke masser af sager. Så skal vi så op igen. Der var ikke noget hernede, vel? Nej, jeg mener ikke, det var. Wow. Det var langt ned. Nyt skulderpanser. Sæt komplet. Sæt komplet. Og det kan da rime. Udsmykket skjold. Fedt nok. Skal se, om der er noget, nogle ekstra skatte et eller andet sted, men jeg ved jo aldrig. Nej. Oh. Machinatorer er stærkere her. Okay, så kom væk. Oh shit. Du kan ikke klare mig. Lalalalalala. Au, au, au. Mental magi kan være særligt kraftfuld på det her ældgamle sted. Det er nok fordi de ældste opfandt det, ikke? Men hvis du kan fokusere den kraft, kan du muligvis skabe en bro med den. Okay. Hvordan gør man så det? Okay. Lad os komme videre. Endnu en kiste. Yum, mere popcorn. Okay. Oh, jeg skal have resten. Okay, den klarede jeg ikke. Det var lidt pinligt. Okay.
skal herover. Lad os være ved en bro. Okay, skal op med kaos. Troldmesterklassen. Vær bange for bananerne. Okay. Bange for bananer. Jeg er glad for, at du ikke er en imaginator. Ups, jeg har sagt for meget. Kan du så komme væk? Nå, så han har bogstaveligt talt bananer på sig. Okay. Eller, nå. Okay, nej, det var... Du er fra de her firkanter. Kom så, man. Min troldmester vil udslætte dig, Skytabo. Med magi. Tror du på magi, Skylander? Hør den her fyr. Du har slået en del af. Oh. Ifølge den her bog kan jeg bruge mental magi til at give Dulander en ny hemmelig teknik. Det gør den endnu stærkere end før. Det må jeg se at få gjort. Kan du så lade være med at blive stærk? Ja, så giv dig kaboom, skal jeg. Crash, hvad den kunne klare dig? Crash Band kunne klare ærterne. Blam, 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 blam. Oh shit, jeg har ikke meget liv. Kom nu, skyd en banan. Giv mig en banan. Tak for bananerne, man. Jeg ved nu ikke. Jeg tror ikke, jeg taber. Tak for bananen, man. Du har forstyrret kaos mentale magi. Den, der skrev den her bog, vidste tydeligt ikke, hvor dumme og irriterende I dumme og irriterende Skylander kan være. Men måske vil det her lukke munden på jer. Kom bare og luk min mund, hvis du kan. Jo, det er rigtig sejt at være en helt. Du tager helt fejl, kaos. Kom og skyd en sten for mig. Kom nu. Køb bananer, køb bananer, køb bananer, dagen lang, kom så. Kom nu herover. Skal jeg absolut lokke dig, hva? Okay, jeg har ikke meget liv. Kom nu. Kom nu herover. Er der flere? Jo, der... Sørg for, at I ved, hvad der står på spil. Kom så!
kommer jeg og tager dig. Du er færdig. Og Chris Band kunne komme lige op i sin grav til sidst. Som på 0,4 vil knuse jeres skytaber. 1, 2, 3, 4. Se, det er ingenting. Kaos er ude. typisk kaos. Men altså, godt klaret, min ven. Det lader til, at I er ret gode til at besejre de Doomlander. Så i min bog er I altså nogle ret seje nogen. Apropos bøger forresten, så lad os mødes med Stealth Elf for at se, hvad kaos nu er ude på. Oh. Ny hemmelig teknik for troldmester. Okay, cool. Klisterkugle. Okay. Tror på trækanten for at skabe en kugle, som fjender klister fast til. Og endnu en. Slogan. Nå, har de nu også slogans? Hvad er jeg bange for? Nyt slogan. Bananerne. Okay. Nyt skulderpanser. Ikke dårligt. Nye benskinner. Og en sidste. Nyt troldmestervåben. Den ser fed ud. Det gør den. Bane gennemført. Okay. 2 stjerner ud af 3. Ikke dårligt. Alternativ transport til legendariske aktive steder. Det er kort sagt ATLAS, og det er i sandhed et mystisk sted med utallige eventyrlige områder, som du kan udforske. Wow, det er stort. Hvor ældste kom fra, og hvor alt blev skabt. Hvordan skabte de ældste mon alt? Lige præcis. Det er et fantastisk mysterium. Ved du, hvad der mere er et mysterium? Hvad det kryb til kaos bruger alt den mentale magi til? Vi får brug for lidt hjælp. Når du er færdig med at udforske Skylander, så lad os tage tilbage til skolen. Okay. Et ordentligt. Okay. Lad os fortsætte. Lad os få indsamlet nogle mønter. Okay, man kan ud af blomsterne, men man får ikke noget ud af. Okay, hold op, hvor er Chris Vand kunne blive en hurtig her i det område her. Mand, hvor han dog løber afsted. Okay, men nok hellere lade mig ødelægge alle bomserne, så er jeg ikke så pænt længere. Der er mere. Der er mere. Du har opdaget Sensei Ildrid.
Okay. Se lige her, Skylander. Den her imaginitboks er en sand guldgruppe af særlige imaginitkister, som man ikke kan finde andre steder. Lyder det spændende? Det er det. Wow! Det ser ud til, at en ny kiste er blevet tilgængelig i boksen. Sikkert tilfælde. Okay, lad os kigge på det. Gavekiste. Gave fra Crash Bandicoot. Hvad siger det for noget? Crash arme. Okay. Den næste, Sensei Alder. Styrtnæver. Nervostjerne. I ører. Satellitører. Jo jo. Endnu en nebostjerne. Nye armskinner. Sæt det fundet. Armskinner. Det ligner gang en givet en vandmelon. Butik. Okay, lad os se hvad det er for noget. Køb i Imaginite-kister. Okay. Ja, det er så... her skal man så betale med rigtige penge. Vi er inde i PlayStation Store-butikken. Ja, lad os komme ud af det. Skylanderskolen. Hvad er vi herovre? Så du det? Ingen Skylander er bedre til at snige end Imaginatoren fra ninja-klassen. Og de mestre til fulde kassestjernes kunst prøver at skabe en i dag. Ja, okay, lad os se en forhåndsvisning. Okay. Hold op, det er vist en kæmpe stor verden, den her, i det her spil her. Der er så mange steder, man kan gå hen. Lad os hellere komme videre med den her skolen herinde. Skylanderskolen. Gå ind. Jamen lad os gøre det. Lad os gå ind. Ikke dårligt. Okay. Efter Doomlander-angrebet er biblioteket en rød butik. Og Flynn er fanget. Er du klar til en lille redningsmission, Skylander? Hvis du aldrig før har mødt Flynn,
er det en stor ære. Det mener han i hvert fald. Okay, lad os komme i gang. Befri Flynn, okay. Jamen, så lad os gøre det. Lad os befri Flynn. Hvad er det noget der? Nå, ikke noget. Jeg kan godt lide de flotte skarpe farver i spillet. Det er så dejligt i øjenfaldene. Ah. Kombinere skårene for at vinde en imaginitkiste. Mm, selvfølgelig en af de spil. Hæ? Okay, selvfølgelig. Ja, det var ikke særlig svært. Kan vi ødelægge det her? Vi kan ødelægge det hele. Lad os smadre det hele. For det er ikke noget, vi skal bruge bagefter. Tror jeg da ikke. Okay, så i hvert fald ud som vi skal bygge en bro herovre. Lad os se, hvad vi har heroppe først. Ja, okay, der kan vi tydeligt se at komme op. Så vi skal flytte den. Okay, vi kan flytte det hele af den, okay. Og en gang til. Sådan. Okay. Hvad er her? Smart en kontakt. Skat. Det var vel nok smart. Vi smadrer det hele, vi smadrer det hele. Okay, tog vi sådan en lille glitch, det var der. Det ser ud til, at jeg kan komme der. Okay, jeg er videre i processen. Pas på, jeg smadrer det hele. En glidende takling. Så er det sneglefart igen. Denne gang vil jeg akter jeg fanget med det sammen. Jeg fik dem alle sammen. Nice. Nye ben. Sæt det fundet. Nye ben. Nå, hvad var det?
fik ikke rigtig set mig ordentligt om, hvad det var de andre steder. Hvad er vi herovre? Noget jeg kan klippe af? Garanterer ikke, nej. Sikkert ikke. Nej. Okay. Lad os se, få det her overstået. Endnu et minispil. Okay, jeg fik ikke kisten. Møj. Nå, det må jeg prøve en anden gang. Hey Skylander, herover. Jeg kan ikke komme væk fra de her bøger. Hvem kunne have troet, at de var så tunge? Jeg har brugt den her smarte bogstablingsstings til at bygge en bro over til mig. Hvem kunne have troet, at bøger også kunne det? Ja, det miste jeg heller ikke. Du kommer lige ned til at vende lidt. Jeg skal lige, skulle have lidt guld først. Crash er på banen. Ja. Og hvem læser de her bøger forresten? De er jo enorme! Jeg tænkte ingen over det, og jeg kan bare ikke gennemskue, hvordan en bog kan veje mere end en person! Det er derfor, at jeg aldrig går på bibliotek. Store, tons tunge bøger. Jeg tør ikke tage chancen. Det må vel være det. Eller... Åh, jeg er ikke færdig. Væk med det skidt. Vi gider ikke læse de store bøger. Kom nu. Sådan. Op til dasse. Hopla, hubla. Hopla. Hvor sygt. Du redder mig. Lad os komme afsted og fortælle alle om mine sejre og heldigmodige bedrifter. Og at jeg ikke kom til skade. Kaptajn Flynn. Manden. Myten. Boom. Bare stil dig herover på selfie-pladsen. Jeg beklager. Jeg beklager meget, at den lille manglende del af videoen, selve optageren, videooptageren i min PS4, den løb tør, eller ja, så. Men lad os fortsætte. Lad os tage en lille selfie. Jeg står meget stille, og jeg er klar, når du er klar til at tage det perfekte billede. Men selvfølgelig er alle billeder af mig perfekte.
Okay, lad os tage en selfie. Til lige den lækre fyr der. Ah, du ser nu også godt ud, Skylander. Du kan gemme den her selfie, eller prøve at tage et endnu bedre billede. Som om det var muligt. Ja, jeg tror, det er fint nok. Lad os afslutte. Ja, Skylander. Jeg ved, at du måske ikke kan udtrykke med ord, hvor fantastisk det var for evigt det øjeblik sammen. Men bare rolig. Jeg kan se det på dit beundrende ansigtsudtryk. Tag selfie'er, når du vil, men hvis du tager dem på de særlige selfiepladser, kan du vinde præmier. Spørg mig ikke hvorfor. Bare gør det. Okay. Hallo, sir. Tal med Persephone. Okay, lad os gøre det. La la la, du du da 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 du da da du da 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 da. Jeg jogger rundt som en glad hund eller rev eller ulv eller hvad Crash nu er. Jeg har aldrig rigtig fundet ud af hvad slags dyr Crash Bandicoot er, men lad os nu ikke hænge os i det. Lad os tale med Persephone, eller hvad hun nu hedder. Rigtig meget, hej. Jeg kan hjælpe dig med at få nye kræfter. Du kan forvandle dit guld til magiske opgraderinger. Kom og se. Her kan du se alle de opgraderinger, som jeg kan lave til dig. Ikke dårligt. Cyklonvirvel. Tryk på firkant for at snurre ind i fjender og sætte dem på plads. Nå, der er flueben ved dem, som allerede har. Okay. Ja, den har jeg. Super glider. Den her har jeg ikke. Er stadig med kasse og kropstakling. Tryk på trekanten for at kaste en kasse, der eksploderer. Du kan flytte kasserne ved at superglide ind i dem eller snore i nærheden af dem. Når kampen har varet et stykke tid, vil du kaste en kvastkasse, der danner et ekstra liv. Når den ødelægges, hop og tryk på... Når kampen har varet et stykke tid, vil du kaste en crashkasse, der danner et ekstra liv, når den ødelægges. Sådan skulle læses. Hop og tryk på trekant for at udløse en klassisk kropstakling. Ja, okay. Lad os tage den. Ja. Og næste. Cyklonkombination. Eller cyklonkombination. Fortsæt med at trykke på firkant for at blive ved med at snore. Du kan bevæge dig hurtigere i et stykke tid, mens du snorer. Lad os tage den. Og så er der her 5 liv. Crash har nu 5 liv i alt, og kan altså blive genoplivet op til 4 gange. Jeg har lige nok. Det koster 900 guldmønter, og jeg har 930 guldmønter. Okay. Ja, så må jeg så vende med den her. Luftspark. Hold cirklen ned for at udføre et luftspark, der sender fjender op i luften. Jo. Du kan også opgradere din Skylander når som helst. Nå, Flynn, så du tilfældigvis, hvilken bog den duemlander stjal fra vores bibliotek? Det gjorde jeg nemlig, og da den duemtingest så den her slemme amigo, så skyndte han sig at stikke halen mellem benene. Hvad var det for en bog? Det var noget med en magisk støtte fra Svartfoden, men lad os vende tilbage til vores sej og overdrevet heltemod, jeg var lige der. Imaginit? Skabelsens byggesten, som de ældste brugte?
de selv samme. Hvis bare kaos. Og svampefloden. Jeg tror, at Gilgrunt og hans gruppe patruljerer i området i øjeblikket. Så er det der, vi skal hen. Kom nu. Okay, Skylander. Er du klar til at gå helt amok? Og med at gå amok, mener du tage hen til svampefloden? Ja, det var... Du er alt for mig for denne gang. Jeg håber, I kunne lide videoen her. Er det, jeg har spillet her i Skylanders Imaginators. Hvis I kunne lide den, så må I meget gerne give et like og glem ikke at abonnere eller subscribe, så I ikke misser noget i fremtiden. Og ja, så må I have det godt og passe godt på jer selv, og så ses vi i næste video. Hi.